Luca, jag får något detaljer. Det ved jeg godt. Et glas vin? Jeg drikker ikke. Ved du, hvem jeg er? Jeg kender dig. Du snakker med familien Detaljer, ikke? Jeg tror, du og jeg kan gøre forretninger. Jeg kan bruge en stærk mand som dig. Jeg hører, at du ikke er tilfreds med familien Corleone. Vil du arbejde for mig i stedet? Hvis betalingen er god. $50,000 til at begynde med. Har vi en aftale? Grazie.